Hvad er det, som gør dig til den, du er? Mindene dine, personligheden din, valgene du tager, eller ligger alt dette egentlig i hjernen din? I 1840 blev en mand udsat for en ulykke, som de fleste troede, han ikke kunne overleve. En jernstang, som var over 1 meter lang, gik ret gennem hovedskallen hans. Men noget utroligt skete, han overlevede. Han kunne snakke, han kunne bevæge sig, han vidste, hvem han var. Men efter en stund begyndte menneskene rundt ham at lægge mærke til noget mærkeligt. Han blev fysisk frisk igen, men opførselen hans havde forandret sig. Han hed Phineas Gage, og en tragisk ulykke fik forskere til at stille et spørgsmål, som vi fortsat prøver at finde svaret på. Hvis vi forandrer hjernen vor, er personen fortsat den samme? Før denne dagen var ikke Phineas Gage en legende. Han var ikke kendt for noget specielt inden videnskaben. Han var bare en helt vanlig ung mand. Han var 25 år gammel. Han jobbede som arbejdsleder under byggingen af en jernbane i Vermont. Folkene han jobbede med stolte på ham. Dette var en tid, da jernbanen forandrede Amerika. Men hver nye kilometer med jernbane krævede enorm indsats, og nogle gange kostede det menneskeliv. Den 7. september 1840 gjorde Gages arbejdslag sig klare til at sprænge bort sten. De brugte krudt for at sprænge fjeldgrunden. Efter at sprængstoffet var lagt i hullet, pressede de det ned med en speciel jernstang. Men denne gangen gik noget galt. Ifølge den mest kendte beskrivelsen opstod det en gnist, så kom eksplosionen. En jernstang, som var omtrent 109 cm lang og vejede rundt 6 kilo, blev skudt op i luften. Den gik gennem ansigtet hans, skadede den fremre delen af hjernen og kom ud gennem toppen af hovedskallen. I en slik situation ville de fleste have forventet det værste, men Phineas Gage var fortsat ved bevidsthed. Han kunne snakke. Lægen John Martin Harlow beskrev senere dette tilfælde i detalj. For medicinen på 1800-tallet var dette en utrolig hændelse. Men det største mysterium kom senere. Det vigtigste spørgsmålet var ikke længere, hvordan overlevede han, men hvad skete med personligheden hans? Efter at han havde kommet til, prøvede Phineas at gå tilbage til et normalt liv. Men menneskene, som kendte ham fra før, lagde mærke til store forandringer. Han blev mere impulsiv og fik større problemer med at planlægge det, han skulle gøre. Derfor bliver det ofte sagt, at Phineas blev en helt anden person. Denne hændelsen fik forskere til at stille et vigtigt spørgsmål. Hvis en skade i en bestemt del af hjernen kan forandre opførselen vor, kan denne del af hjernen også være knyttet til personligheden vor? Historien om Phineas sluttede ikke på sygehuset. En periode rejste han rundt med jernstangen sin og viste den frem til andre. Senere jobbede han i Chile. I 1860, 12 år efter ulykken, døde Phineas Gage 36 år gammel. Men historien hans havde egentlig bare begyndt. Det mest bemærkelsesværdige er, at både hovedskallen hans og den samme jernstangen fortsat er bevaret på et museum. I dag er de blandt de mest kendte genstande i neurovidenskabens historie. Tilfældet med Phineas Gage blev et vigtigt bevis på, at ulike deler af hjernen har forskellige opgaver. Særligt viste frontallappene sig at være svært vigtige. I dag ved vi, at de spiller en vigtig rolle, når vi tager valg, kontrollerer opførselen vor og fungerer sammen med andre mennesker. En ulykke på 1800-tallet forandrede måden, vi forstår hjernen på. I begyndelsen af denne video stillede vi spørgsmålet: hvad er det, som gør dig til den, du er? Historien om Phineas Gage viste, at hjernen ikke bare styrer kroppen. Den er også tæt knyttet til personligheden hvor og hvem vi er. Næsten 200 år efter ulykken leder vi fortsat efter svaret. Hvor slutter hjernen, og hvor begynder det, som gør os til den, vi er? Tak for, at dere fulgte med. Tag vare på dere selv. Fortsæt at være nysgerrige.